Kan du skynde? Så må I råbe, det skal tælles. Hør en gang. Hvis vi nu alle sammen råber. Lys! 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 Hallo! Hvad siger du? Der er nogle af dem, der er nok nogen, der ikke siger det. Men hvad? Skal I ikke synge juletak? Den aften ser næsen! Det kan også være. Der er nogen med nogle råd på loftet. På loftet sidder næsen. Er det det? Ja! Hvem kan det? Kan de voksne også sige? Nej, det kan vi. Godt. Ja. Skal vi så ikke prøve at synge det? Og hvis jeg ikke kan huske det, så kan vi det hele år siden. Okay. Så Frederik, der starter med programmet. Jeg vil synge. Skal vi begynde at synge? 1, 2, 3. For julegrød, det er hans bedste mad. Rundt omkring står alle de små rotter, og de sorter, og de sorter. De visker alle julegrøtter, og de står om nissen tæt i ring. Så kan den, hvis I ikke holder op, når katten kommer, skal det nok stå. Så bliver alle retterne så bange, og så bange, og så bange. De svinser og de svanser ind på dagen. Og 1, 2, 3, så er de væk. I sæk med lakridskonfekt i Holbæk. I Holbæk? Ja. Her kan man bare se. I julemad. Hvad? Skal vi synge noget mere? Nej. Hvad skal vi så gå hjem? Nej. Hvad skal vi så? Gaver. Gaver! Ja, det er gaver. Så er vi til det her. Der er ikke til jer alle sammen. Skal jeg ikke hellere beholde dem alle sammen selv? Nej. Vi får da gaver nok til jul. Nej. Jeg får slet ikke noget. Nå. Eller ikke mig. Jeg får slet ikke noget. Jamen, altså. Vi må jo prøve. Skal vi ikke hellere gå derover, hvor der er noget nyt? Tak for Simon. Ej, er det flot? Jo, det er den lange vej. Der står en julemand lige ved siden af dig. Vi er nødt til at stå op i en lang række. Jamen,
Værsgo, glædelig jul! Værsgo, glædelig jul! Værsgo, glædelig jul! Værsgo, glædelig jul! Yes! Også? Værsgo, glædelig jul! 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 Nej, den var tynd. Ja, I skal lige vente lidt, fordi det kan Nej, godt være, at der kommer nogle flere. det er min storebror. Hvorfor er du Oliver? Jeg ringer med klokken lidt. 6-7 år. Nej. Jeg kommer der en kæmpe bror. Ja, det går. Men jeg kunne heller ikke have med sådan en jul. Ja, okay. Nu kan jeg stå der nu. Værsgo, glædelig jul! Vi kommer på siden her stor. Værsgo, glædelig jul! Far! Kan Vil du ikke være syg? Er du sikker på det? Okay, det er glædelig jul! Værsgo, glædelig jul! Godt sæt der! Værsgo, glædelig jul! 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 Har du ikke været i gang? Glædelig jul! Ej, hvor flot, hvad du Jeg tror, det er billedet. Værsgo, glædelig jul!